You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Ligger lufthavnen San Francisco suser igennem alle de her vejnet over og under broer. Ja, der er mange. Ja, det er ikke unormalt, der er 2-3-4 stykker oven på hinanden af de her broer der. Der er biler og broer alle veje. Og helt generelt frygtelig dårlige veje herovre. Ja, så ringe. Men de har en meget fin forståelse alle sammen for, at det er rigtig dyrt at ordne veje. Så hvis man ikke gider betale mere i skat, så kan man heller ikke forvente, at veje der er i orden. Så de virker egentlig rimelig tolerante alle sammen. Ja, og så kører de ikke alle sammen rundt i en stor bus med en affjedring, der ikke bryder sig om det her. Hvis man har en mini truck der med god affjedring, så lægger man ikke helt så meget mærke til det. Nej, de der lækre dytte biler der, man mærker det ikke lige så meget. Det har vi bemærket. Sammen med alle vores medovernattere tager vi hul på en ny dejlig dag. Hey, vi er lige taget afsted. Det er morgen. Drengene ligger og bobler endnu. De går altid glip af de første par timer på dagen. Så kom vi lige forbi det her søde sted. Er det ikke bare en cute tankstation? Og der er telefonboks. Ja, det er der også. ET phone home. Nå, ej okay. Ser du så, at den virker? Det gør den. Det gør den faktisk. Hvem er der ikke så mange af telefonbogs? Heller ikke den. Nej, den er da sød. I det hele taget så hele den måde, det er lavet på. Bortset fra, at de larmer frygteligt over på den anden side af gaden. Der kæler lidt for detaljerne. Ja, det er. Det er meget, meget fin lille lomme at komme ind af her. Carmel Highlands er en af de små, fine perler på Highway 1. Det er ikke nok som et mål i sig selv, men det er dejlige krydder på en smukke tur. Øl, snacks, vin og kaffe. Og derover ligger også et smadret sødt hus. Ja, vi har jo ikke noget, vi kan bruge der. Ja, så det er en. Vi kører jo ikke på sådan noget lige nu, i hvert fald. Nej. Det er også nat. Ja. Du ved det aldrig, du er simpelthen så irriterende. Drengene og jeg har bestemt, at vi skal på campingplads i dag. Og Torben er fandme lige så svær at trække som et eller andet sted i det æsel. Hvad siger du, skat? Du må have en hånd, jeg vil ikke høre dig. Ja, jeg er derinde på vej, ikke? Highway 1 mod Big Sur lige ude ved kysten mellem San Francisco og Los Angeles. Der stod på et skilt lidt tid der, 74 miles, kun med sådan nogle snoede veje. Så man skal ikke køre, hvis man skal skynde sig, man skal køre for at nyde det. Vi lige kørt forbi Big Sur, som er på vej fra San Francisco til LA, og det er der mange stopper for at holde en pause eller campere. Og vi vil køre lidt længere syd ned til noget, der hedder Hearst Castle,
som skulle være et meget specielt hus. Der er desværre lukket i dag, har vi fundet ud af på grund af covid, men vi har simpelthen kan filme lidt udenfor. Der er nu under 3 uger til hjemrejse, og vi er bare slet ikke klar. Heldigvis nåede vi at komme til USA, hente buller og være godt i gang med ombygningen, før Mette Frederiksen den 11. marts lukkede Danmark ned på grund af covid-19. Men i starten af april, og med bussen pakket med nød og vand, pasta og toiletpapir, begiver vi os alligevel på landevejen. Hurtigt ud af Californien, undgå store byer, holde afstand og vaske hænder, så snart vi havde været ude og i kontakt med andre. Endelig på vej mod Arizona. Men glæden var kort, og vi starter med en overnatning i ørkenen. Næste dag kommer redningen i form af Richard fra Ramsey's Towing. Og denne gang lykkes det. Vi oplever den amerikanske velgørenhed på helt nært hold, og er ved at futte bussen af. I New Mexico kommer jeg på ridetur med et par vaskeægte cowboys. Og så slår vi os løs i et lukket ski resort og ser vilde heste. Turen fortsætter gennem Texas, Oklahoma og Kansas. Vi prøver wild camping i Rocky Mountains og ser bjælkehuse, tunneler, leger med sne og kildevand. Vi oplever Antelope Island og Salt Lake. Vi ser bjørne og bader i varme kilder. Og så finder vi pastelfarvede skydevåben til børn i et supermarked. Propanservice, der kommer til os, når vi har brug for det. Needles Highway, Custer State Park, Mount Rushmore. Vi besøger også en våbenforretning og ser på megatrailer. Og derefter strander vi i Nebraska, hvor vi ser tog. Elkhorn, den danske by i Iowa, og Lake Michigan i Illinois. Bluebird træf og Amish-folk i Indiana. I Michigan overnatter vi på den fedeste campingplads. Og i Wisconsin møder vi The Hodak og har de dejligste dage med familien Webster. I Minnesota kabuler ikke mere, og så må vi en tur på værksted. I North Dakota ser vi verdens største bison. Og så er der lige vores feberredning uden noget kort med optagelserne fra Yellowstone Nationalpark. Leavenworth i Washington var mega charmerende. Og så kommer buller på stranden i Long Beach. Og så kører vi race i Oregon Dunes og ser den sødeste bus. Og bagefter så gror vi fast i Eugene. Vi oplever de gigantiske træer i Californien. Og nu fortsætter vi ned langs vestkysten. Den er ikke bange. Overhovedet. Nu kommer der en til. Ja, nu to. Så de skulle lede længe for at finde det her at spise. Med så meget energi. Du bliver tyk og fed, du gør. Ja, du er det allerede. Er der flere derovre? Nej. Det er sjældent, de får nødder, tror jeg. De får alt muligt andet. Men det er de helt vilde med. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke kan røre dem. Vent! Jeg kan næsten røre den helt. Ej. Åh. Så jeg prøver at slå den ud af min hånd. Den er lidt for slugende, er det ikke? Den er sød. Den derovre, der er lidt mere sky i det. Ah, det er jo lidt farligt. Kan du godt lide hurtigt? Måske. Have you bought that one over here? Yeah. But we bought it like that, so we didn't like break the bumpers or anything. It was already like that. How old is it? It's 2002. So okay. Yeah. So we just go out on all the free campsites. Yeah, we have tent. We have a tent in it, so we just wherever we find a campsite, we camp. Yeah. But sometimes, no. But in between, we always use a hotel. So yeah. It's always like so the sometimes same. You just yeah. Need a little bit of luxury yeah. And yeah, then yeah. You yeah, go definitely. Back. I mean, they always, we have every morning the like
discussion. Where are we going next? Yeah. Got the hotel. We just had Bryce. Bryce, we had something reservation. Bryce Canyon was open. In Utah. Yeah. This was really great. And then this was our first stop, and the rest we just were like, just going and staying and continuing. I mean, you are like, we just were like on the road, and there's Bulla again. Somehow they catched us. I don't know where. You saw us on the road? Yeah. I mean, this is like obvious. You see, it's not difficult to find him when you're parked outside a shopping mall or something. You can always, and I'm terrible at finding the car again. So this is a great thing. It's a good idea to have yellow big school bus. You can always find it. But you have tent, so you have, you're in the same tent, all four of you, so you have a big tent. Yeah, no, it's actually not so big. I mean, everything has to fit here, and I think that's that's kind of the, we said like an adventure year where we said, okay, that's like just the four of us. Yeah. And then, I mean, I count the days when I'm back in Berlin, actually, because then I have like some time for myself and with my husband, because it's like a very intense time, which is great. And now they are eight, so I think it's the best year now. Yeah, but the twins? Yeah, twins. Yeah. But we are looking forward to have our regular life again. Yeah. It's how long have you been on the road now? Not so long, 5 weeks only. Okay. So, but we lived in Santa Monica. So we were working there, the boys were in school there. So it was just a year. California, so we did trips from Santa Monica, and then we just say, okay, we do like last one big round before we leave. Yeah, that's and then you're going back to Berlin. And start working, and do you know what's waiting for you? Do you have somewhere to live? Yeah. Everything is planned. Is it rented out or something? Yeah, we have friends actually who came from New York to stay in our apartment, and they gonna stay in Berlin. And the funny thing is, they moved just around the corner. They found another nice place, so we're gonna hang out with them and all our other friends. Ej, den der har meget kinderne. Ej, ja, hvor der er mange nu. Jeg har fundet Milo af fodautomaten her. Ej, du er tyk, Basser. Vi burde slet ikke gøre det her. Nej, det burde vi ikke. Den er simpelthen så mange kinderne. Den er helt fyldt. Fuldstændig fyldt op. Prøv at se, hvor tyk den er i kinderne. Bare se, den her, den sprang op på mig. Den lille er mega sød. Den lille, den vil vi gerne have over, men den gider ikke rigtig. Den kunne over til mig én gang. Prøv at se. Den er oppe ikke oppe på far. Så sidder den bare heroppe. Men så havde jeg ikke noget, så bed den mig i fingeren, så blev den sur. Det gad den ikke finde sig af. Valrosser må det være. Det er valrosser. Ja. Der er ingen svømmer. Hvad hedder de så? Valrosser, de har også nogle stange ting. Der er søelefanter. Sidder de søelefanter også på dig? Ja, okay. Jamen, det passer også med, at de har sådan en ligesom snabel. Ja, søelefanter, ja. Se, der er to, der er helt oppe der på vej ind til fuglene. De ser ud, når de er oppe på land, så er jeg helt sikker på, at de er drønende elegante, når de er nede i vandet. Det kan man ligesom se på dem, når de ligesom... Nogle store dyr, der ligger der plasker i sandbanker og... Har den hovedet ikke nede i sanden, som om... Ej, jeg orker heller ikke at løbe på hovedet. Den tager der omgangen. Det er hårdt. De ser virkelig dårlig ud, det gør de altså. Kan du se det? Åh, nu gav den også. Der er en masse eren der også. Er der også eren? Ja. Det er
Og nu glæder vi os bare helt vildt til at opleve den danske by Solvang. Eller som de siger herovre, Solvang. Bye.